God aften og velkommen til session 2. Denne gang følger vi op på betjente, der på grund af deres fysiske handicap ikke passer på deres job optimalt. Som f.eks. civil betjent Sue, der ikke kunne stille noget op under et bankrøveri i Hellerup. Fy foran. Det var så med en hårdt spurt, det der. Ja, jeg vil gerne tilkalde forstærkninger til... Nu har Sue fået udleveret en Segway, der har gjort hans hverdag meget lettere. Og så bliver hurtigere. Ja, den er yderst hård, den her. Hvad med astmaen? Er det blevet bedre med det? Ja, jeg får heller ikke mine astmaflip mere. Så den er bare grænne at have. Skide godt, må vi se den i brug? Det må i hvert fald. Den er også bare super hurtig. Imponerende. Ja. Og så er der jo sikkerhed. Den er også top. Sådan skal det være. Jeg har lige brug for en kop kaffe. Det har I også. God reklamepause.